Hej og velkommen til. I dag sidder vi simpelthen inde på GTA-serveren igen. Eller ikke igen, det er første video. Og jeg vil forklare lidt om mig selv. Det kommer bare til at være noget, jeg spiller i baggrunden. Jeg er 9 år. Jeg spiller meget tit med min fætter. Jeg vil ikke sige, hvor jeg bor henne. Og jeg går ikke noget sport eller noget. Jeg gamer. Det er det. Der kommer til at være en masse forskellige spil inde på kanalen. For eksempel Terraria, Minecraft, alt muligt. Og ja, men så simpelthen i dag, der skal vi bare lige forklare lidt af mig og sige, hvad der kommer til at foregå på kanalen. Kanalen, vent, ja, kanalen kommer til at, vi kommer til at have en masse forskellige ting derinde. En masse forskellige gaming ting, noget setup, nogle vlogs, nogle ask me. Ask me, skal I lige, dem skal I skrive nede i chat, nede i kommentarerne. Og ja, det var faktisk bare det, jeg ville sige i dag. Så see you next time. See you next time.